Gladbach Bak var bagud 3 gange undervejs i Bundesliga-opgøret mod Hoffenheim, men formåede til sidst at hente et 3-3 resultat. Gladbach tog lørdag eftermiddag imod Hoffenheim, og værterne kunne med en sejr nærme sig den sidste Europa League-plads i Bundesligaen. Gæsterne fra Hoffenheim kunne gå ind til opgøret med selvtillid, da holdet inden kampen var ubesejret i deres seneste 3 Bundesliga-kampe. Gladbach har været inde i en dårlig periode på det seneste, hvor det kun er blevet til en enkelt sejr i de seneste 7 Bundesliga-opgør, og til dagens kamp måtte hjemmeholdet også undvære Jannik Vestergaard, der er ude på ubestemt tid med et brud i foden. Allerede i kampens 13. minut åbnede Benjamin Hübner scoringen, da han fik plads på kanten af det lille målfelt og hættede hjørnesparksbolden fra Andrej Kramaric i kassen til 1-0 for gæsterne. Efter en halv time spil svarede hjemmeholdet igen. Josip Brik jagtede en stikning i feltet, som Jan Sommer dog kom først frem til. Bolden hoppede dog ind på Brik, som passerede keeperen og lagde bolden i mål. Kampens dommer dømte ikke umiddelbart mål, da Brik så ud til at tage bolden med sig med armen, men efter at have konsulteret var blevet der dømt mål, og dermed var stillingen 1-1 i anden halvleg var. Gladbach klart mest på bolden, men knap et kvarter efter pausen, var det alligevel gæsterne, der fik øget til 2-1. Jonas Hoffmann sparkede nemlig Sash Gnabry over benet i feltet, og så pegede dommeren på pletten. Andrej Kramaric tog sig af straffesparket og sparkede bolden sikkert i netmaskerne bag Sommer. Gladbach-spillerne overgav sig imidlertid ikke uden kamp, og 20 minutter før tid vendte Lars Stindl rundt på kanten af feltet og sendte med indersiden bolden forbi Oliver Baumann i Hoffenheim-målet til 2-2. Umiddelbart efter var den dog igen gal i Gladbach-defensiven, da Hoffmann driblede ind i dommeren og mistede bolden. Herefter snuppede Florian Grillitsch bolden, og efter samspil med Markus sparkede han resolut bolden i mål til 3-2 for gæsterne. 5 minutter senere var Nico Schultz tæt på at øge føringen, men han måtte se sit forsøg prale af på overliggeren og springe væk fra målet. I det 90. minut var det i stedet Gladbach, der fik udlignet, da bolden efter et hjørnespark endte hos Mathias Ginter, som med højre inderside sendte bolden over stregen til 3-3. Det blev ikke til mere, og med pointdelingen og begge hold fortsat med i feltet lige under den sidste Europa League-plads. Andetsteds tog Hamburger SV imod Hertha Berlin, og her fik værterne den bedste start i det 25. minut blev Douglas Santos nemlig sendt afsted i dybden, og venstre bakken trak ind i banen og sparkede resolut bolden mellem benene på Hertha keeper Rune Jastein. I anden halvleg kom Hertha tilbage i kampen, da Valentino Lazaro fra nært hold satte udligningen ind, inden Salomon Kalou bragede bolden op i nettaget til 2-2, som også blev kampens resultat. Nederlaget af HSV fortsat næstsidste i Bundesligaen, mens Hertha Berlin tager plads midt i tabellen. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu. AOC's Jordan.